Böyle mi gehen? Mit neuen Filmen? Weil man endlich huschelige alle mine film på YouTube. Lige med det samme med min lille søde hundevalg, Bølle. Nå, leger du? Hvad, Bølle? Leger du nu? Der er mad i. Derfor skal jeg prøve at trylle den, så maden ryger ud af, ikke også? Bølle.